Velkommen til vejrtrækningsfitness med Claus Møller. Du kan trække vejret på rigtig mange forskellige måder. Når du for eksempel løber en tur eller danser, så skal du hurtigt have luft ind og ud af dine lunger, så de store muskler i din krop får energi nok til at udføre deres arbejde. Men når du taler eller synger, altså bruger din stemme professionelt, så bliver du nødt til at bruge din vejrtrækning på en anden måde, som gør, at du kan holde gang i et luftflow i længere tid ad gangen. Lige så lang tid, som det tager dig at sige en sætning eller synge en frase i en sang. For at træne din tale- og sangvejrtrækning kommer der her et kort vejrtrækningsfitnessprogram, som du skal udføre dagligt. Hvis du laver øvelserne hver dag, så vil du hurtigt kunne mærke en forbedring i den måde, din stemme fungerer på. Selvom du allerede er god til at bruge din stemme, vil det være godt at lave disse øvelser dagligt, inden du begynder på at lave andre øvelser. Som en ekstra bonus giver vejrtrækningsfitnessøvelserne der også en øget ro i kroppen og hjælper mod nervøsitet. Eller hvis du føler, du får for meget adrenalin i kroppen, lige før du skal bruge din stemme professionelt. Som i andre fitnessprogrammer skal du lave 3 sæt af hver af de 4 øvelser. Det er en god idé, at du står op, imens du udfører øvelserne, men du kan også sagtens lave øvelserne siddende, hvis du bare sidder med god holdning. Du skal begynde med at stille dig med lige meget vægt på begge ben. Bøj ganske let i knæene, så du ikke overstrækker dine knæ. Læg en tommelfinger i din navle og bred de andre fingre ud under din navle, så du har god føling med din maves bevægelser. Første øvelse. Slap så meget af i maven som muligt og mærk, at din mave buler ud. Træk nu langsomt din navle ind imod din rygsøjle. Mærk, at din mave bliver fladere, imens du trækker maven ind. Slap langsomt af i maven igen. Mærk, at du måske nu kan slappe endnu mere af i maven. Træk igen navlen langsomt ind mod din rygsøjle. Hold spændingen lidt. Og slap langsomt af igen. Gentag øvelsen en tredje og sidste gang. Så træk igen din navle langsomt ind mod rygsøjlen. Hold spændingen lidt. Og slap igen helt af. Anden øvelse. Du skal igen lave den samme bevægelse med din mave, men denne gang skal du puste ud, samtidig med at du bevæger din mave indad. Så slap igen helt af i maven. Bevæg din mave indad og pust. Slap af i maven igen. Bevæg igen din mave indad og pust ud. Slap helt af i maven igen, og bevæg en sidste gang din mave indad, og lav igen et langt pust. Bliv ved med at puste, så lang tid som du kan. Når du er færdig, slapper du igen helt af i maven. Tredje øvelse. Igen skal du lave den samme bevægelse med din mave, men denne gang skal du lave en læbetrille, altså sige, imens du puster ud. Så begynd igen med at slappe helt af i maven. Bevæg din mave langsomt indad og lav et langt. Slap af i maven igen. Bevæg din mave indad og sig igen. Slap helt af i maven igen og bevæg igen for en sidste gang din mave indad og lav et meget langt. Og slap helt af i maven. Fjerde øvelse. Du skal lave den samme bevægelse endnu en gang med din mave, men denne gang skal du lave en læbetrille, men også en tone på din udånding. Du skal altså sige, imens du puster ud. Så begynd igen med at slappe helt af i maven. Bevæg din mave indad og lav et langt. Slap af i maven og lav igen et langt. Slap helt af i maven en sidste gang. Bevæg din mave indad og lav igen et meget langt. Bliv ved så lang tid som du kan. Og slap igen helt af i maven. Nu har du lært alle de 4 små øvelser, så nu er det bare at lave øvelserne igen hver dag.
Husk, at det du nu har lavet er træning. Det er ikke meningen, at din mave skal bevæge sig helt så meget, når du bare taler eller synger almindeligt. Men hvis du skal tale eller synge professionelt, så kan din stemme kun fungere optimalt, hvis du husker at bruge din vejrtrækning fuldt ud. God fornøjelse med øvelserne. Du kan finde meget mere information om vejrtrækning og din stemme på www.voicestudio.dk. Her kan du også læse om vores tilbud om undervisning, 1-til-1 sessions, workshops og foredrag.